På søndag i Viborg spiller vi vores Superliga-kamp nummer 1000 siden 1992. Og I har været med i de fleste af dem, så jeg tænker, I må være det rigtige til den her lille 1000-kamps-quiz. Eller 999-kamps-quiz er det jo faktisk. Hvilket hold har vi mødt flest gange i Superligaen? Jeg siger Brøndby. Jeg tror, jeg vil sige... Det vil jeg faktisk også have sagt, tror jeg. I må godt sige det samme. Det kan ikke være Midtjylland, jo. Nej. Nej, vi må ikke sige det samme. Jeg siger Aalborg. Det var nummer to. Det var Brøndby. Ja, det kan jeg kan jo ikke sige det samme som dig. Hvad med at komme med dårlige undskyldninger? Du får lov til at svare først. Vi har spillet 99 Superliga-kampe mod Brøndby, så det er også et lille jubilæum. Hvor mange har vi spillet mod Aalborg? 94. Og tæt på. Ja, vi nok kan have det. I vores to største Superliga-sejre, der har vi scoret 6 mål mere end modstanderen. Nævn mindst et af de to hold, som det er gået ud over. Du er nødt til at sige igen, for jeg hørte ikke, hvad du sagde. Vi har vundet 2 gange med 6 mål. Ja. I Superligaen. Ja. Nævn mindst et af de to hold, som det er gået ud over. Horsens ude. Der vandt vi 6-0. Og Robert Skov scorede 3. Nej. Gør vi ikke det? Nej, det tror jeg ikke, vi gør. For det første så husker jeg det som om, at de scorede. Og jeg tror kun, vi vinder 5-1. Eller hvor Jonas scorede 2 også, tror jeg. Nå, men du siger bare Horsens. Det jeg er siger Horsens ude. Jeg siger... 6-0. Jeg siger OB hjemme. Bum, bum. Vi vinder 6-1 i Horsens. 6-1, mand. Jeg kan godt huske, de scorer. Og OB har vi slået mange gange, men ikke så stort. Vi har vundet 6-0 over Esbjerg for 20 år siden, og så har vi vundet 7-1 over HB Køge. Okay. Okay, HB Køge, de har overhovedet været op. Tæller det som point til mig så, eller hvad? Jeg er jo tættest på. Ej, dog ikke. 1-0 til Bøjle stadigvæk. Hvilken FCK-spiller har lavet flest hat-trick i vores Superliga-kampe? Jeg siger Cesar Santin. Er det dig først, eller hvad? Ja, du svarer Brøndby først. Men det er jo nummer to. Det er jo det tredje spørgsmål. Ja, men det er der ikke nogen, der holder sig. Nå, okay, fint. Jeg vidste, at jeg skulle have lavet flere regler. Hvad siger du, Cesar Santin? Ja. Jeg siger Døj. Det er et godt bud. De har lavet to, begge to. Men der er en, der har lavet tre. Robert Skov. Ja. Et trick spørgsmål, mand. Og han laver jo tre i løbet af hvad? Ja, to måneder eller sådan noget. Blandt andet den der Horsens kamp. Han lavede mere end to. Jeg kan da huske, at Døj, han laver en på... Altså, han laver han ikke et hat-trick mod Aalborg hjemme her? For ikke så længe siden. Jo, det var i en af de første kampe. Jeg okay, han har spillet ud, og jeg ved ikke, hvor mange år, så har der lavet et par stykker mere. Nå, skidt. Nå, vi hopper videre til spørgsmål 4. Stadig 1-0 til Bøjle. Vi har spillet 30 Superliga-sæsoner. Hvor mange medaljer har vi vundet? Altså, både første, anden og tredje pladser. Det er det, medaljer betyder. Hvis det bare for at forholde, ikke siger pokaler. 14 21. Det er 14 guld. Nej, og vi giver point til den, der kommer tættest. Det var ikke nok. Så har vi... vi har sgu også nogle... på 30 sæsoner... Jeg siger 23. Nej, du kan ikke lave det om. Han har sagt jeg har da ikke sagt noget nu. Jeg har da ikke du sagt sagde noget. 21. Du sagde 21. Jeg siger 22. Bøjle vinder. Det er 24. Hvorfor vinder Bøjle? Jeg sagde 23. Du sagde 21, jeg sagde 22. Nej, jeg lavede... Prøv inden du har sagt... Må han lave det om nu? Op til 23. Der er ikke... Nej. Altså, dommeren havde ikke fløjtet ved sidste gang. Tak. Nej, var det sygt. Tak. 2-0. Og du prøver ikke at sige en mere. Jeg svarer det. Hvor mange spillere har vi benyttet i de 999 Superliga-kampe? Og igen, den der kommer tættest får pointet. Hvor mange spillere har vi brugt? Hvor mange spillere har vi brugt, hvis vi bruger på en sæson? Rundt regnet 25-67 eller sådan noget, ikke? Jeg siger 750. Forskellige spillere? Jeg siger 245. Det er sgu et godt bud. Det er 270. 700. Der er reduceret. Det er 11 nye hver vindue. Der er to spørgsmål endnu, og den står 2-1 til Bøjle, så du kan altså, nå. Det bliver næsten kun også der er her de sidste 5 år. De 270 spillere kommer fra mange forskellige lande. Hold kæft, det var skidt. Nævn dem alle sammen. Nej. Hvilket af disse tre lande har vi ikke benyttet spillere fra? Estland, Schweiz eller Ungarn? Jeg siger Schweiz. Ja. Det er næsten også det eneste. Ej, så siger jeg Estland.
Det ved jeg ikke. Og det var Schweiz. Urmas Ruba, du ved. Ja. Og Ungarn, kan I huske? I, ja, det er ham målmanden, ja. Er det ikke det? Vi har Kötteles. Ja, ja. Og Balázs Rabotski. Vi har kun haft ungarske målmænd. Ja, det var ham, faktisk. Har du glemt koteletten? Nej, koteletten, mand. Ja. Nå, 3-1. Vi får det sidste spørgsmål alligevel. Cirka halvdelen af vores Superliga-kampe har jo været på udebane. Cirka 500, men 493 for at være helt præcis. Det er ikke afgørende. Hvor mange gange rundt om jorden svarer det til i kilometer vores udebaneture i Danmark? 3 gange rundt om jorden? 4 gange rundt om jorden? Eller 5 gange rundt om jorden? Du får lov. Du får lov først. Det er 3. 4. 5. Men vi fik en vinder. Tak fordi I ville være med på spøjen. Der er også præmier her. Og første præmien. Bum! Det er Nutella. Nej, den passer jo helt perfekt. Og anden præmien, det er vitaminer. Det passer også. Det er jeg satme glad for, det her. B-vitaminer. Bum. Perfekt. Vi takker. Takker. Det går.